sind ja die polske Violin, die hat sozusagen 4. Ja, das war der ganz geschmückt. Gut. Ja, eigentlich so gut, wie ich will haben. Men, det er ikke så nemt at købe god violin, fordi det er uheldigt. Men indtil nu, jeg har spillet på mange violiner, også på violiner fra Laurits Larsen og fra orkester. Men nu har jeg spillet på min privat. Er det der din private violin? Ja, det er min. Det er min. Jeg har 4 instrumenter, men faktisk en af dem er virkelig godt. Okay. Sådan det er.